både har vi Mette Brandt Christensen, som er overlæge, seniorforsker, og så er du også retspsykiater, har arbejdet mange år på Glostrup Retspsykiatriske Afdeling og er på Sankt Hans lige nu. Så altså for den ene retspsykiater, Dorothy Lewis, forskning til en dansker, der kan sætte det lidt i et dansk perspektiv. Mette Brandt Christensen, for dem, der ikke lige ved, hvad en retspsykiater er, og hvad det er, man går og behandler dagligt, kan du så ikke give os en indførelse i, hvordan en retspsykiaters arbejde ser ud? Jo, det kan jeg i hvert fald prøve. Altså, man arbejder jo med mennesker, som er dømt til behandling for forskellige former for kriminalitet. Nogle er meget alvorlig kriminalitet, andre er mindre alvorlige. Nogle er dømt til anbringelse, det vil sige, at de skal bo på en psykiatrisk afdeling. Andre kan behandles ambulant. Det er hovedparten af arbejdet, altså behandling og forsøg på at få de her mennesker eller patienter til at få det så godt, at farligheden for det omgivende samfund falder så meget, at de kan sluses tilbage i samfundet. Derudover er der også indsatsen før dom, det vil sige, når mennesker skal mentalobserveres, så deltager en retspsykiater også i det og har ansvaret for mentalerklæringerne, som jo er en del af rettens akter i forbindelse med en dom. Ja, og det, der er specielt, det er jo, det er vel efter gammel græsk lov, det der med, at hvis du er erklæret sindssyg i gerningsøjeblikket, så er det jo faktisk ikke dig som person, der har begået noget kriminelt, så er det din sygdom, og derfor skal du ikke i fængsel, så skal du behandles. Når du nu har set den her dokumentar og dykker dig ned i Dorothy Lewis' forskning, er der noget i hendes forskning, der overrasker dig set i lyset af den viden, du har på området? Vi var jo mange krænelkroge, mange voldsomme sind igennem i dokumentaren. Det må man sige. På en måde overrasker det ikke. Måske kan man sige, omfanget eller volumen er anderledes, og det er det jo som regel med USA. Det med den voldsomme mishandling eller gentagende langvarig mishandling som barn, forældrene uden forældreevne, som måske endda bevidst mishandler børnene, og så det, som hun er meget optaget af, små eller mindre eller større forandringer eller skader i hjernen, og så en afvigende adfærd fra, man er meget lille, det ser vi ofte. Men især den belastede barndom, som vi kalder det sådan lidt neutralt, ser vi hos rigtig mange af dem, som ender hos os dels med behandlingsdom, men egentlig også mange af dem, som ender i fængsel for alvorlig kriminalitet. Det er klart, der er nogen indimellem, som har haft en almindelig eller upåfaldende opvækst, men langt flertallet har haft en meget belastet opvækst, og det er helt genkendeligt. Ja, for det er jo sådan her i Danmark, at hvis man er sigtet mistænkt for personfarlig kriminalitet, så bliver man jo underkastet en mentalundersøgelse, og det er jo altså folk som dig, der sidder og laver de her mentalundersøgelser. For dem, der ikke kender retshandlingen, så kan de jo spille en rolle i forhold til, når der skal udmåles straf og personlige forhold og sådan noget, så sidder jeg jo inde i retten og hører dine referater, uden at jeg kan se dit ansigt. Prøv at føre os ind i sådan en mentalundersøgelse, for det er jo både associationer i forhold til en Rochard-undersøgelse, som hun også nævnte i dokumentaren. Det kan være undersøgelser af hjerner osv. Hvad er det, I gør sådan fra A til B til C? Altså, nogle gange så bliver det talt lidt ned, hvad en mentalundersøgelse er. Det er en meget grundig psykiatrisk undersøgelse. Næsten altid suppleret med en psykologisk test. Og det vigtige er, som også Dorothy Lewis er inde på, med hele livshistorien. Og det er efterhånden måske sjældent i psykiatrisk behandling, at man får hele en persons livshistorie med. Så det gør vi meget ud af at få kortlagt, både med, hvad personen selv kan fortælle, hvad andre kan oplyse, og nogle gange pårørende, hvis vi får lov til det eventuelt, eller også akter fra kommune, skole, hvis de findes, psykiatriske indlæggelser, tidligere fængslinger, alle den slags skal vi rekvirere og læse igennem og prøve at danne os et billede af denne her person. For det er sådan, at det personen selv fortæller, er jo en del af det, men ofte ændrer alle menneskers oplevelser sig i takt med erfaringer og fremadskridende alder, så man ser ting i et nyt lys. Så prøv at validere hovedpersonens oplysninger med andre oplysninger også. Men få hele livsbilledet, det er vigtigt. Så skal vi selvfølgelig forholde os til, hvordan var tilstanden på gerningstiden. For det er det, som er afgørende for retten. Og det er jo meget sjældent, at vi selv har været til stede på det her tidspunkt, så det er noget med at prøve at få så meget som muligt kortlagt, og så hvad er sandsynligt, var de sindssyge eller ikke sindssyge på gerningstiden. Og endelig skal man faktisk også beskrive tilstanden på undersøgelsestidspunktet. Den behøver ikke at være den samme som på gerningstiden. Og der er jo stor forskel på, hvis det er altså folk, der er sindssyge i gerningsøjeblikket, og så
det vi vil nærmest kalder psykopater nu, hvilket vel ikke egentlig er sådan en klinisk diagnose som sådan. Men hvad er det, du går ind og kigger efter? Altså, kan man fake det? Kan man, fordi noget af det, som Louis jo er inde på, det er jo også direkte billeder af hjernen, hvor hun kan se, at fordi man har fået bank, jamen så er der jo altså en mislyd på hjernen. Er du også derinde og kigge på det? Fordi nu kan jeg høre, du siger meget det her med, det er tydeligt, at mange af dem har haft en rigtig skidt barndom. Altså hjerne, billeddannende metoder, som det hedder med scanning, og det bruger vi, men ikke i så udtalt grad. Og jeg vil også sige, at den vægt, der bliver lagt på det, er selvfølgelig interessant, teoretisk, forskningsmæssigt, lægeligt og psykologfagligt. Men i den enkelte tilstand, det vil meget sjældent være udslagsgivende i forhold til, om vedkommende er sindssyg og dermed straffri eller ej. I Danmark i hvert fald. Så vi bruger det ikke i den udstrækning i metalundersøgelserne. Det bliver selvfølgelig brugt i forskning, men hvis nogen siger, at vi kan finde, hvor sidder centret for vold eller ondskab, så må man sige, at det er ikke rigtigt. Det er jo et billede, vi har af hjernen, og hjernen er langt mere kompleks i de ting, man kan se på selv moderne scanninger, som er endnu mere avancerede end dem, som Dorothy Lewis viste os i filmen. Så i Danmark bruger vi det ikke. Vi bruger det nogle gange, som hvis der er alvorlige, store ting i hjernen. Det kan også være epilepsi, som kan give en adfærd, som er helt anderledes end til daglig. Og så bruger vi den psykologiske undersøgelse, som jo meget ofte kan sige noget om skader i hjernen, uden at lave en scanning. Og det kan så især fremadrettet, hvordan kan vi så arbejde med personen, hvis de får en dom til behandling? Eller hvordan kan man arbejde i fængslet, hvis der er mulighed for det, med deres adfærd? Men det fylder ikke så meget, som man får indtryk af ved Dorothy Lewis. Og jeg vil også, måske hvis vi havde hende hos os, eller instruktøren spørge, jamen de havde de her frygtelige opvækstvilkår, de havde de her skader på deres hjerner, men var de faktisk straffri? Altså om de var ifølge dansk terminologi sindssyge i gerningsøjeblikket, så de derfor skulle have en retspsykiatrisk foranstaltning i stedet for fængsel. Ja. Ja. Hvad tænker du der, når du sidder og kigger på det? Jeg tænker, at dem, som hun kalder paranoid-psykotiske, det vil jo traditionelt i Danmark blive beskrevet som, at de er sindssyge. Og så vil de få en behandlingsdom eller en anbringelsesdom. Men den multiple personality, som jo er et omdiskuteret begreb, og som hun jo også selv er meget ordentligt ydmyg over for, findes det ikke. Det findes i en eller anden variant. Men om det er sindssygt eller ej, det kan man diskutere afhængig af graden. Ja, for hun bruger jo meget sine undersøgelser til at tale mod dødsstraf. Er du overrasket over det? Nej, det er jeg ikke overrasket over. De fleste læger er imod dødsstraf. Det er imod, at staten begår sat til drab. At skulle redde livet. Ja. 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 At staten begår drab, det er på en eller anden måde principielt. Også mere filosofisk overordnet, synes jeg faktisk er problematisk. Men hvis en person er farlig, så er jeg jo ikke hverken som borger eller læge imod, at vedkommende er nødt til at være lukket inde, enten et fængsel eller på en psykiatrisk afdeling. Og det er jo også der, vi for eksempel har forvaringsdommen for folk, der ikke er sindssyge i gerningsøjeblikket, men får en forvaringsdom, fordi, som der står, er til fare for andres liv eller læge. Men det her, det tager udgangspunkt i serieforbrydere. Vi har jo ikke som sådan særlig mange seriemordere og seriedrabsmænd i Danmark. Kan du alligevel, er der noget, du kan bruge, eller kan man overhovedet overføre hendes forskning, hendes resultater til danske forhold? Man kan sagtens blive inspireret af dem, synes jeg, og man kan også blive inspireret af selve filmen og hendes tænkning, og hendes interesse eller undren for, hvordan kan det være, at nogen begår drab? Fordi der er jo også mange, som har rigtig dårlige forhold som børn og opvækst, men som ikke begår drab. Og hun stiller jo selv det spørgsmål, kan jeg begå drab? Og det tror jeg da sådan set, hun er ret i. Det kan det alle under de rette omstændigheder. Men de fleste gør det ikke. Og det kunne være lige så spændende at sige, hvorfor er det, at folk med samme opvækst ikke begår drab? Har du fundet nogen løsning der? For det er jo et spørgsmål, du også stiller dig selv. Altså umiddelbart så kan jeg mærke lige for tiden, jeg er ved at dække den sag mod den unge mand, som er tiltalt for at have dræbt 3 ældre ude i Østerbro. Vi har lige fået dokumenteret hans mentalundersøgelse, som jeg tror ikke, man behøver at være retspsykiater for at kunne sige, at der er en dreng, som har haft det svært, og anklageren var tæt på at sige, at han var psykopat. Jeg har faktisk aldrig hørt en konkludere, som anklageren gjorde. Her har vi nærmest med en fuldblods psykopat at gøre. Jeg tænker umiddelbart, når du sidder med sådan et menneske foran dig,
hvad gør du der så af tanker om, hvad det er, der har gjort ham til det, han er? Fordi umiddelbart, hvis man skal kvæle folk, så tager det været op til 4 minutter at kvæle. 3 til 4 minutter, ja. Altså man har jo god tid til at tænke sig om i. Ja. Altså hvad er det, der gør, når du sidder over for personer som sådan en som ham, der gør, at man ikke har den stopklods, der siger, nej, man kan jo nå, som du også nikker, man kan nå at tænke sig om på 3-4 minutter, ikke? Det er nok forskelligt. Altså, nu vil jeg ikke gå ind på den konkrete sag. Nej, det skal du heller ikke. Undskyld. Det kan være et absolut beslutsomhed om, at vedkommende skal dø. Og så holder man ud og bruger de 3-4 minutter. Det kan også være, at man er i så svær effekt, og man holder ud, fordi man er rasende, og i det her øjeblik ønsker vedkommende skal dø, men ikke i øvrigt ønsker vedkommende skal dø. Men det er klart, at den tid, der er nødvendig for at kvæle en person, er vigtig, og det er helt rigtigt, som også anklager har sagt gennem tiden, og du også siger, at man kan nå at tænke sig om, man kan nå at slippe. Så der ligger en beslutsomhed bag, det gør der. Jeg synes ofte, når man taler med nogen, der er sigtet for at have slået ihjel, og også når vi taler med dem bagefter, når de har fået dom for det, mange siger jo, det gjorde jeg ikke, eller det var ikke med vilje, eller det er forkert, det var ikke mig, jeg kan ikke huske det. Det er en meget almindelig reaktion, vil jeg sige, og egentlig tror jeg, det er rigtigt langt hen ad vejen. Man kan ikke huske særlig meget af det i bagefter, i hvert fald først, hvis man begynder at arbejde med det måske. Hvad er det, der sker der siden, når man ikke kan huske det? Det er det, man kalder en afspaltning af bevidsthedsindhold, som er meget belastende, at man ligesom ligger det over et sted, hvor det bliver delvis ubevidst. Og man kan gå helt derhen, hvor man kan møde nogen, som siger, jeg kan ikke huske noget, men det må jo have været mig. Ligesom når de bliver præsenteret for alle de kendsgerninger, politiet har, så kan det ende med at sige, jamen det har nok været mig, men jeg kan overhovedet ikke huske det. Hvad er det, der forklarer, at man kan lukke ned for den del? Det er sådan set en velkendt mekanisme, bevidsthedsmæssigt psykologisk, at man kan afkoble belastende bevidsthedsindhold i større eller mindre grad, fra det bliver undertrykt, og man ikke tænker så meget på det. Det kan simpelthen være også en fornuftig beskyttelsesmekanisme ved meget voldsomme overgreb, og til at man kun i glimt kan huske det, eller at man selv ikke kan huske det. Og her taler vi ikke om dem, som er pokket af rusmidler, hvis det er grunden til, at man ikke kan huske. Det kan jo være, at hukommelsen aldrig rigtig kommer tilbage, hvis man har været meget beruset for eksempel, eller påvirket af andre rusmidler. Jeg skal lige sige, når du siger, at jeg vil ikke udtale mig om det konkrete tilfælde, så er det jo fordi, det er en sag, der er pågående, den jeg nævnte, og retspsykiater som dig har det jo sådan, jeg vil simpelthen ikke udtale mig, så hvis der er nogen, der sidder og tænker, uha, det kunne være enormt interessant at få dit bud på, hvad der er, der foregår, så må vi bare respektere, at sådan har I det som retspsykiater. Ja. Jeres arbejde, det er jo primært i relation med den, I skal mentalt undersøge. Ja. Vi hører jo Louis på et tidspunkt sige det her med, nogle gange så sidder jeg over for en person, men jeg er i gang med gruppeterapi. Har du det også sådan ind imellem? Det er jo de multiple personality. Jeg tror, det var hendes datter, der sagde det. Du laver gruppeterapi på en person. Ja, nej. Altså, jeg har ikke set det sådan før, men det er jo selvfølgelig et interessant billede, fordi altså, den der delvise forglemmelse eller hukommelsessvigt, hvad man nu vil kalde det, kan man selvfølgelig godt sige, er en to personer, som ikke kan huske det hele. Men det er jo, jeg vil sige, nej, det er ikke helt på den måde. Nej, fordi vi ser jo ham, der hedder en Shawcross, som jo simpelthen slår over og begynder at blive sin mor på et tidspunkt. Hvad tænkte du, da du så det? Jamen, jeg tænkte, at det kunne man godt se, men sjældent, også i en dansk kontekst. Det kan godt være multiple personality, hvor han er to personer, og han ligesom tager sin mors personlighed på sig. Det kan også være et epileptisk anfald. Ikke så sandsynligt, men det er en mulighed. Jeg tænker da, at han er derude, hvor vi vil kalde det en form for psykotisk tilstand. Og nu, det er jo ikke, fordi vi skal have dig til at sidde og analysere på hendes forskningsresultater, men du ved jo, at der har været kritikere ude, som har sagt, at hun som terapeut og gennem brug af hypnose er medvirkende til at udløse personlighedsændringer. Har man nogensinde gjort brug af sådan nogle former her i Danmark som retspsykiater eller i det rum? Det er længe siden, vil jeg sige. Det er ikke i min tid. Det er ikke forbudt eller umuligt at bruge hypnose. Og det almindelige, man siger om hypnose, er jo, at man kan ikke inducere noget, som ikke allerede findes. Men det er så måske til åben for fortolkning og også for debat i virkeligheden. Jeg tænker,
Du var lidt inde på det i forbindelse med mange af dem, du laver mentalundersøgelse på, at der er det tydeligt, at der er en baggrund, som har været rigtig, rigtig svær. Kan man overhovedet trække nogle linjer i forhold til personer, der er tiltalt for personfarlig kriminalitet? Er der en rød tråd? Du var inde på det i starten, det her med den dårlige baggrund, har fået bank, har haft en skidt barndom. Så man kan sådan overordnet sige, prøve at nævne nogle underinddelinger i dem. Hvis nu vi tager drab som det mest ultimative personfarlige kriminalitet, så er det jo dem, som er psykotiske, og som begår drab i en psykose, hvor de har vrangforestillinger, eller hører stemmer, eller noget andet, som er åbenlyst, i hvert fald for en psykiater og en retspsykiater, sindssygeligt, og de handler på det. Det er den ene del, og det er stadig en altså bekymrende stor del. Det er måske 8-10 tilfælde om året, hvor personen har været psykotisk på gerningstidspunktet, og ofte også bliver ved med at være det bagefter. Det er jo ofte familien, det går ud over. Det er de næreste. I familien, det er næsten de professionelle, hvis der er nogen i nærheden, det kan være sundhedsfaglige eller socialfaglige. Og så er det sjældnere, det man kalder fjerndrab, altså fuldstændig tilfældigt. Men det kan være, en tilfældig person trigger et eller andet, som vrangforestillingen bliver trigget af simpelthen. Så er der partnerdraben, altså hvor man i svær effekt, og hvor man i forvejen måske har en forstyrret impuls, kontrol og mister besindelsen, og ofte også med rusmidler, så slår man partneren ihjel, nogle gange også sine børn. Og så er der de der, man kan kalde uheld, hvor man i drikkelag for eksempel, faktisk ved et uheld kommer til at slå den anden ihjel, og man er begge beruset eller påvirket af stoffer. Og så er der så de sjældne, hvor man kan sige, at der er en særlig nydelse forbundet med at påføre andre lidelse og endelig slå dem ihjel. Det findes, tror jeg, den type også. De er sjældne i Danmark, og er også sjældne i det hele taget. Men det er klart, at det er noget af det mest spektakulære og angstfremkaldende og provokerende. Også pigerne for mange åbenbart at følge med i, og naturligvis er det det. Det er det nok for alle. Så det, man kalder sådan rovdyr eller predatory adfærd. Og hvordan forklarer man de mere sjældne, selvom vi heldigvis ikke har så mange af dem her i Danmark? Du vil sikkert kunne få forskellige forklaringer fra forskellige fagfolk, men jeg plejer at sige, at dels er der jo den der manglende fornemmelse eller evne til at indleve sig i andre menneskers følelser og tanker. Den er meget defekt, den evne, for det første. Så er der muligvis, som jeg forstår, at oplever det, den almindelige oplevelse af, at noget er dejligt, som vi jo alle sammen kender, det man også efterhånden populært kalder dopaminpåvirkningen, altså mad, sex, andre gode ting, en solnedgang, god musik. Det er forskellige ting, som gør, at man føler en form for, at ting er dejlige. Og det vil de fleste gerne opleve flere gange. Nogle af de her menneskers niveau er måske enten lavt, eller de har brug for meget, meget mere stimulans for at opnå den følelse. Og det kan være at være sadistiske, at se andre lide, som måske får dem op i den der rush, som de har brug for med jævne mellemrum. Og derfor planlægger at få det. Der er ofte et element af planlægning i det her. Eller situationen byder sig. Sådan kan det også være. Men det følger en kontrolleret spor, hvor man ved, hvad man gør, og man opnår et eller andet ved det, som er hinsides den fælles menneskelige forståelse ved at påføre andre lidelse. Og ofte slå ihjel eller efterlade dem. Ja, men hvordan forklarer man så den defekt, som du siger, defekten til ikke at føle empati for eksempel? Hvor stammer det fra? Fordi jeg tror, de fleste jo har det sådan som udgangspunkt, at når man bliver født, så ligger der jo bare en glad lille baby. Hvad er det, der gør? Hvor er det gået galt? Det har vi ikke et fuldstændig klart svar på, men mere og mere vil vise os, at der er genetik i det. Altså, at det formentlig er desværre, at man måske allerede fra meget tidligt eller starten er prædestineret til denne her kurs. De få. Det er selvfølgelig, der er masser, som har elementer af denne her adfærd, denne her defekte empati-regulation, og som ikke kommer helt derud, hvor man kan regulere det med gode forhold, måske også nogle gange lidt straf. Men dem, som er helt rene, det kalder man jo faktisk stadigvæk psykopater, i hvert fald sådan som jargon blandt fagfolk, de kan simpelthen ikke lære det, og jeg vil en for sig sige sådan rent biologisk, at de er lige så handicappede som en sindssyg, men i og med, at vi ikke har nogen midler til at mildne det, eller få det til at blive mindre eller bedre, så er det jo, at de kommer i fængsel. Fordi hvordan skulle vi have dem et sted, hvor man ikke kan gøre noget ved det? Og der er vi i dag. Det vil
altså neuroforskningen vil formentlig bringe os længere med tiden at vide, hvor sidder det, hvor kommer det fra, kan vi gøre noget. Det er en defekt, vil jeg sige, ved personen. Og den kan man jo ikke behandle. Hvad gør man så med sådan nogle mennesker, for der sidder og... Ja. Hvis det er gentagende, det er jo sjældent, at man får, som du var inde på, livstid eller forvaring efter en alvorlig personfarlig forbrydelse. Så bliver de jo lukket inde, og så er det, man skal have det her meget svære øvelse med en farlighedsvurdering. Og vurdere en fremtidig farlighed, det er jo vanskeligt for alle. Men det er jo det, psykiater så bliver bedt om at forsøge at udtale sig om. Og det gør vi så. Og det gør vi både for dem, vi har hos os selv i psykiatrien, men også dem, som er i fængslerne på både livstid og forvaringsdommen. Men hvad er det så, der gør, når du sidder og laver en mental undersøgelse? For eksempel en, der er sigtet eller mistænkt for drab. Hvad er det så, der gør, at du kan mærke, at her har vi at gøre med en, som har psykopatiske træk, som dermed, ja, mentalundersøgelsen giver en anbefaling, hvor retslægerådet så måske til sidst anbefaler til retten, at den pågældende måske skal straffes, hvis han bliver kendt skyldig, skal straffes med en forvaringsdom, der jo er på ubestemt tid. Altså, hvor er det, du kan mærke forskellen i forhold til en, hvor du kan sige, den er egnet til straf, den her, der er jeg sgu bekymret. Hvad er det? Hvad er det, du kan mærke? Det er jo ikke, det er jo ikke kun en mavefornemmelse. Bestemt ikke. Altså, der er en masse, men det er ikke noget, hvor der er et fuldstændigt bestemt facit. Derfor er det også vigtigt, at man er flere, både til at lave mentalundersøgelse, flere fagfolk, som taler med hinanden, og i retslægerådet er der jo altid mindst tre til at votere. Og der er jo interne drøftelser, hvor på spektret er denne persons farlighed, for eksempel. Og så er der jo, hvad er de dømt for tidligere? Hvad er de dømt eller sigtet for nu? Hvordan er deres adfærd efter dommen? Altså hvis det nu er en, som har fået en forvaringsdom. Har de kunne gå på udgang? Har de kunne lade være at overtræde reglerne i fængslerne eller i en psykiatrisk afdeling? Kan de deltage i samtaleterapi, hvor man faktisk taler om det, de er dømt for? Og så videre. Altså det, der er en lang række, og så er der nogle strukturerede test, som psykologerne især står for med risikovurdering, som jo også kigger på stort set det, jeg har sagt her. Men det er en usikker business, som man så må sige, fordi det er jo faktisk svært at udtale sig om, også om fremtidig farlighed. Medmindre man har bevist det flere gange, og så har man jo allerede desværre været for langmodig første gang, kan man sige. Ikke? Hvis man første gang siger, nej, farligheden er ikke så stor, så viser det sig, at der kommer gentagelse af præcis samme type forbrydelse, så er farligheden alligevel det større. Er det et ansvar, du kan mærke på dine skuldre, når du sidder der og skal lave en mental undersøgelse? Ja. Det kan jeg helt sikkert. Både for den enkelte person, vi skulle også nødig udnævne en, som ikke er farlig til at være det, og så for omverdenen i forhold til at underkende eller blive lidt overbevist af personens måske overfladiske charme, som man kalder det, til at tro, at den er ikke, det er ikke så slemt alligevel. Nej, for du sidder jo og har et ansvar i forhold til, som du siger, dels at give en forvaringsdom, som er på ubestemt tid, men jo også alt andet lige at træffe den rigtige beslutning for at skåne os andre for recidiv, altså gentagende kriminalitet. Og det er simpelthen som retspsykiater et ansvar, man godt kan mærke, når man sidder der. Det synes jeg. Selvom det jo sidst ende er dommeren, der afgør det, så er det, anbefalingen det er et tungt ansvar. Ja. Louise, hun argumenterer for, nu citerer jeg lige, at man er nødt til at forstå, hvordan ekstrem vold, familiehistorie og trauma er forbundet, og at vi som samfund bør være optaget af at blive klogere på årsagen til ekstrem voldelige handlinger, frem for at kun at straffe dem. Hvad tænker du om det udsagn? Jeg ved godt, du er ikke politiker, og du er ikke meningsmaskine, men som kvinde, der tit sidder med de skæbner. Hvad tænker du så om det udsagn? Jeg tænker, det er rigtigt, men jeg tænker også, at vi er nødt til at beskytte samfundet mod, at de går frit rundt og kan udøve denne her ekstreme vold. Og det er jo de superfarlige, som hun kalder det, og den der cocktail af tidlig ongoing vold i hjemmet, små eller større hjerneskader, og så eventuelt psykosedisposition, som hun jo kobler til at være, at man bliver en superfarlig person. Det bedste var jo, at man kunne gribe det i starten. Og der er det desværre meget nedslående, vil jeg sige, fordi det har vi for nylig haft et stort nordisk møde omkring, faktisk, om ungdomsretspsykiatri, hvor et oplæg konkluderede, vi ved godt, hvad der er galt, gå hjem til jeres politikere og sig, barndommen skal være bedre. Mm. Det lyder jo godt, men
det er jo helt nede ved forældreevnen, og det er nede ved, at nogle forældre har selv haft denne her opvækst og ført den videre. Så hvor er det, vi skal, hvordan er det, vi skal gribe ind der? Det er meget vanskeligt. Men det, ja, det er og der er sikkert, mange, ja, der er sikkert mange, der sidder og tænker, fordi hun har jo undersøgt Ted Bundy og Arthur Shawcroft og Joe Rifkin, og man kan jo bare gå ind på Netflix og HBO og se, jeg ved ikke, hvor mange true crime ting, og det er jo meget, jeg hørte også dig på et tidspunkt sige, ja, der er de sjældne, som så for mange er meget fascinerende. Jeg ved ikke, hvor fascinerende det er for dig, når du sidder og arbejder med det til daglig. Jeg har dækket alle de sager, der har været. Peter Lundin, kan vi godt kalde en seriemorder, han har jo tre drab på samvittigheden, der er Amagermanden, Marcel Lyschow Hansen, som fik fængsel på livstid for 2 drab og 6 voldtægter, og så er der altså den her unge mand, hvor sagen bliver behandlet netop nu. Du er påpasselig i forhold til at sige, at vi kan drage, eller at vi bare kan tage USA og så på en eller anden måde overføre det til danske forhold, fordi vi har alligevel ikke set heldigvis så mange sager. Hvordan forklarer du det? Fordi vi alligevel trods alt er et homogent samfund i forhold til USA? Ja, det tror jeg først og fremmest. Vi har jo heller ikke så mange, der forsvinder. Altså, hvis der er jo nogen, der kan gå under radaren af de her, som ser virker normale, og hvor omgivelserne er fuldstændig målløse, når de går op for dem, at de bliver sigtet og sidenhen dømt for de her bestialske forbrydelser. Så nogen kan gå under radaren, det er jeg helt sikker på. Men der er ikke ret mange mennesker, der er forsvundet i Norden, hvis du tager hele Norden. Vi har bare færre, vi er mindre på befolkning simpelthen, ikke? Så der er færre at tage af til at få den her ekstremt afvigende adfærd. Det er mit bedste bud på det. Men man bliver ikke født som psykopat? Så nogen er det tæt på. Det er det. Og det er jo det, der afspejler de få, og det er jo ganske få, vi taler om, som faktisk har haft et udmærket opvækst, som har taget en uddannelse, som Ted Bundy for eksempel, og som kan charmere mennesker og egentlig se ud til at fungere. Så der er nogle ganske få, som har de her træk, fra de er meget små. Så kan man udvikle afvigende træk, men selv i en søskendeflok, som er blevet mishandlet alle sammen, så er det jo ikke, så er der måske 1 eller 2, som går den vej, og de øvrige, de går til grunde eller hutler sig igennem. Har du nogensinde ondt af folk, du sidder overfor og laver mentale undersøgelser på? Ja, det har jeg meget ofte. Det synes jeg er svært ikke at få en form for medfølelse eller bare medmenneskelig reaktion i forhold til den person. Det er et helt almindeligt, vil jeg sige. Og selvom du ved, hvad det er. Hvis man ikke vil udstå vedkommende, så bør man nærmest afstå fra at lave undersøgelsen. Der er nogle ganske få, hvor man kan se, at dem, som har lavet undersøgelsen, virkelig finder det, i hvert fald det, man er sigtet for, meget. Og det kan man ikke fortænke. Heller ikke fagfolk i, men man virkelig kan mærke inderst inden, at man synes, at vedkommende er forfærdeligt, så er det lidt problematisk at bevare den neutralitet, man skal som fagperson. Du er aldrig bange. Jeg ved godt, det er sådan et patetisk journalistisk spørgsmål, men jeg kan ikke lade være med at stille det. Jeg er ikke bange, når jeg sidder der. Det er jeg ikke, men og jeg er også sjældent bange for at kunne blive opsøgt bagefter, men det er ikke, hvad skal man sige, det er måske en tanke, der kan strejfe i nyerne, hvis nogen er utilfredse med det, man beslutter. Det kan også være, at nogen er utilfredse med at blive vurderet psykotiske. Det er sådan set mere almindeligt. Nu har vi talt i 30 minutter på baggrund af den her Crazy Not Insane Dorothy Lewis. Er der noget, du tager med dig, eller når du mødes med dine kollegaer på Sankt Hans i morgen, er der sådan noget, du tager med dig? Er du blevet inspireret, eller var det noget, du vidste alt sammen i forvejen? Jeg er bestemt blevet inspireret. Jeg synes, det er en meget spændende film og en værdifuld film. Og hele den interesse for, hvorfor det sker, uanset at vi har alle de ydre faktorer, hvorfor sker det hos denne person, og hvor mishandlet de faktisk har været, de fleste af dem, det synes jeg er noget, vi har brug for. Og det skal vi tage med os og huske. Selvom vi godt vidste, så skal vi tage med os og huske det hele tiden. Og hvorfor er vi som offentlighed så interesseret i lige præcis det her? Altså psykopatens sind, seriemorderens liv. Hvad tror du, det er, hvis du skal se dit job udefra med offentlighedens øjne? Det er vel svært at afvige det. Nu så man også, at der var, jeg ved ikke, hvornår det var tidsmæssigt, at man kunne gå igennem dødsgangen og se på dem der. I gamle dage udstillede man de sindssyge og de åndssvage i bure. Altså det er fascinationen af det meget afvigende, og som nok er almindelig menneske.
og som du skal beskæftige dig med, når du møder på arbejde, når vi er ude af coronavirusen, bortset fra de sindssyge, de skal jo altså også have hjælp og behandles her fremover, uanset om vi alle sammen er lidt i karantæne. Mette Brandt Christensen, som altid en fornøjelse at tale med dig, og alle jer, der har fulgt med ude fra Copenhagen Doc, tusind tak, fordi vi måtte spendere en af jeres halve timer i dag, denne lørdag i skønt vejr. Tak for det. Ja, hej.